Tobias, det har lige været 14 dage i Thailand på træningslejr. Hvordan var det at være med til det? Det var meget specielt. Nu er det heldigvis ikke første gang, jeg havde været med på træningslejr. Vi var jo også i Tyrkiet sidste år, men det var selvfølgelig klart, at det er noget anderledes, når vi tager så langt væk og med varmen og tidsforskellen og det hele. Så det var klart, det var meget anderledes. Du var med fra start i to ud af tre kamp dernede. Altså, hvordan var modstanderne? Altså, det er klart, det er selvfølgelig ikke det samme som herhjemme. Hverken første division eller de hold, vi har mødt der, eller Superliga. Men selvfølgelig så kunne de nogle andre ting. De var vant til varmen jo, og kunne holde lidt højere tempo igennem kampen. Så det var også godt for os at få lidt tempo i det. Hvad betyder det for dig at ligesom få nogle kramp i benene? Altså, du har fået en del minutter dernede. Altså, det er klart, det er helt vildt dejligt, og jeg er helt vildt glad for tilliden og troen fra trænerne. Og det er også de andre spillere, som har været rigtig gode til at få mig ind på holdet og ligesom bare sagt, at jeg skulle spille mit spil og egentlig bare gøre det, jeg er god til. Så det er klart, det er helt vildt fedt. Vi har jo kunnet følge lidt med på stream herhjemme, og det har jo set ud til, at du har spillet nogle ret gode kampe. Ja. Hvad har du selv følt omkring det? Jeg synes egentlig generelt, hele opstarten lige fra start til nu her, der er det gået helt vildt fint. Og ja, jeg er egentlig glad for den måde, jeg har haft opstarten på her. Føler du, at du ligesom er kommet tættere på holdet? Det er altid svært selv at sige, men ja, hvad jeg hører og hvad jeg også selv kan føle lidt, så føler jeg bestemt ikke, at jeg har spillet mig længere fra. Nu er du så hjemme igen i Jordan. Hvordan er det så at være hjemme på bane 1? Det er dejligt. Ja, bane 1, det er selvfølgelig ikke nogen... Altså, det er lidt en skam, at den ikke står så skarp, som man selvfølgelig havde håbet på, men et eller andet sted godt vidste, at den ikke ville jo, men det er altid dejligt at være på græs, så må vi jo tage det som det er jo. Du er også du blev en del af anførgruppen. Hvad? Du er stadigvæk ret ung, og det er nogle rutinerede gutter, der ellers er med i den anførgruppe. Hvad betyder det for dig at lige pludselig være en del af det? Nå, det er klart, det er helt vildt stort, og det kom også lidt uventet, men i og med, at jeg egentlig har haft en god opstart, og egentlig føler, at jeg er kommet ordentligt ind på holdet nu, efter vi har haft vinterpause her, så føler jeg egentlig, at jeg føler mig egentlig okay klar til det. Skulle være, nu er vi så fem jo, så det er en okay stor gruppe, så jeg føler egentlig, at det passer mig meget godt. Ja, jeg har ikke mere. Tak skal du have. Selvfølgelig.